Watch. I don't think they're ready for this. Dark child. I like that. Hej vloggen. Vi kommer på nattog til Napoli. Så er vi kommet ind på færgen. Vi ser film. Har fået tog. Sovevinder. Vi har fået natbriller. Af tog. Det var sikkert. Vi er ved at være der. Klokken er 7:15. Godmorgen. Buongiorno. Skål. Lad os se. Her kan man se Vesuv. Den gamle vulkan. Velkommen til Napoli. Ja. Vi står over Napoli. Står over. Wow. Så fint. Meget smukt. Meget smukt. Vi kommer til det Galleria. Milanos var pænere, men det ligner godt nok meget hinanden. Helt vildt. Og gå. Godnat. Kontrasten her i Napoli, det er virkelig, at det ser virkelig slidt ud, men så er der også virkelig nogle pæne bygninger, og det hele ligger op og ned af hinanden. Så fandt vi endelig Duomo, domkirken her. Det er ikke flot. Wow. Smukt. Vi nyder lige de sidste dage, hvor vi kan have klipklammer på. Ja, det skal søges nødes. Så er vi tilbage i kuplen, fordi vi skal på Starbucks. Altså de her, ikke? De er til at betale. Nu skal vi ned og finde en plads i den der park. Vi leder efter et solspot. Deroppe kan man se den borg, vi var på i går. Her vi har boet. Første stop i Napoli. Altan herude. Det er skønt. Nu skal vi videre. Det er bare en helt almindelig margarita. Og den her karnevalle. Det skulle være det mest kendte for. Der. Verdens bedste. Det skal vi have nu. Men det er verdens dårligste service, for han gad ikke engang kigge på os. Den vi skulle bestille. Vi var ude at spise verdens bedste pizza. Det var rigtig god. Brødet var god. Tomatsaucen virkelig god. Meget god pizza. Om det er verdens bedste, det ved jeg simpelthen ikke. Men den var god. Den var virkelig god. Og hvis vi ses, så er vi midt. Helt glad at se. Ja. Vi kommer til vores nye sted her i Napoli. Ja. Vi har brugt... Der er ikke så meget. Nej.
der er etværelset, så fælles køkken og bad. Ja. Vi har brugt hele dagen på at komme herhen, fordi at, det tager lige sådan en time at slæbe vores kuffer igennem. Det tager lang tid. Napolis stræder. Og i morgen, der tror jeg faktisk, at hvis alt går efter planen, skal vi til Amalfi-kysten. Kryds fingre. Ja, jeg håber, der er plads på færgen. Der er køkkenet, og der er en ovn, og det er derfor, vi har booket det afsted, fordi vi skal. Vi skal lave boller. Ja, så vi har noget at spise i morgen. Det glæder vi os til. Det her, det er vores hylde. Men du kan bare tage en gryde, kan du ikke? Lidt smør, lidt hummus, lidt vand, mælk, vin. Det er det, vi har at gøre godt med. Så har vi vores badeværelse herude. Kæmpe stort. Hej med jer. Jeg vil lige give en opdatering, fordi at, det er blevet en ny dag. Det er blevet fredag, tror jeg. Fredag, og vi har simpelthen savnet at køre bil, så vi har lejet en bil. Så vi glæder os til at køre rundt fra Napoli og så lidt ud gennem kysten og så tilbage igen. Nu står jeg lige og venter på bilen med en eller anden kælder. Emilie henter lidt drikkevarer til os. Vi har bagt boller her til morgen, så vi har boller med. Så det skal nok blive en mega god dag. Jeg tror faktisk, det her det er vores bil. Jeg er helt glad. Glæder mig til at vise Emilie, at vi har fået den samme fine Toyota. Der kommer hun med friske forsyninger. Nej, hvor lækkert. Der er 20 minutter tilbage af vores køretur. Vi har kørt alligevel sådan en anden time, tror jeg. Ja, det kommer til at tage 2 timer. Ja, første stop på vores lille endags roadtrip rute er en by, der hedder Sorrento. Men det er også fordi... flot. Ja, se vores udsigt. Der er god udsigt. Og det er en rigtig skøn, flot dag. Christmas! Flot, Emilie. Baby is just... Nu får I lov til at se os prøve at lave en TikTok. Kan du se? Break your legs, break them. Break your legs, break the numb. Break your legs, break them. Break your legs, break the numb. Break the numb. Break your legs, break them. Break your legs, break the numb. Det er seriøst front row til vandet. Det er fantastisk. Man har bare lyst til at hoppe i. Buongiorno. Her ligger Positano. Flot by. I hvert fald oppefra. Jeg lever for det her. Og se vores udsigt. Nu er vi kommet til Amalfi. Og skal have lidt mad. Efterårsfarver. Vi er fan af det. Vi elsker det. Vi elsker det. Vel til bilen. Med den rette. Føles lidt som om at livet er et for som pæn om at gå sin vej. Jeg vil ikke engang savne dem. Jeg ved at vi to kan gå igennem ild og vand. Den kommer. I dag skal vi bruge dagen tilbage i antikken. Vi er taget til... Nej, nu kan jeg ikke antikken. Vi siger Pompeji, men de kalder det for Pompeji. Nå ja, Pompeji. Så nu skal vi ud og
undersøge den her by, som er i ruiner nu, fordi at vulkanen den gik udbrud i 79 efter Kristus. Vi starter med at se et teater. Tag til Italien, inden I bliver 25 år, fordi at man sparer så mange penge. Det koster, vi sparede 20 euros per mand, fordi vi kun var 20 år gamle. Det her, det er så et helt teater, der har været oversvømmet af lava. Så kan man lige se vulkanen deroppe. Vægmalerierne, der var også blevet bevaret. Det er så vildt. Linser? Ja, jeg gør det. Dette er huset. Når jeg læser hernede. Cornelia. Det er derfor, vi ikke fik det samme. Her har vi en gammel svømmehal. Skal vi lige tjekke det ud, Mathilde? Vi ved ikke, om jeg har prøvet det eller noget. Livet er i gang med at svømme. Snorkle. Kigger i svømmepoolen. Se, hvor mange mennesker der er. Mathilde, hun er... Jeg bor her i nummer 2. Ja. Så her, velkommen. Det er sådan lidt en... Ja. Der er ovn. Der er en seng. Og der er danseplads. Så jeg kan lide det. Hvad mere har du egentlig brug for? Jeg ved ikke. Nej. Du kan også lige vise et lille dansetrin. Derinde. Ja. Må vi se, hvordan floor kan vises? Ja. 1, 2, 3, 4. Ja, 2. Jeg har fundet et nyt hus. Fordi at jeg bliver på, så er der bedre. Så 22. Lidt større. Så er der gæsteværelse til Emilie. Sødt af dig, tak. Ja, flot udsigt du har, ja. Du skal bygge en altan, hvis du får huset. Ja, det kan. Hej venner. Vi vil sige tak for det. Tak fordi I så med. Vi er på vej videre til Rom nu, så vi ses jo bare i næste video.